Bæredygtighed er, når man sparer på ressourcerne på en god og effektiv måde, og så samtidig passer på miljøet. Der findes to former for bæredygtighed. Institutionel og den økonomiske. Institutionel bæredygtighed dækker over landbruget, f.eks. industrien og fiskeriet. Så har vi den økonomiske, som også er finansiel bæredygtighed. Og det er, når økologien f.eks. er i balance, og der kan komme overskud af varerne, som bliver produceret. Så det er bare bæredygtighed. Arbejder i landbruget, det er landmændene og gårdejerne, og landmænd kan være ansat af en virksomhed som f.eks. Arla. 62% af det danske land er optaget af landbrug, og det kan vi se på den her cirkeldiagram, vi har lavet her. Det er utroligt individuelt, om man tænker på bæredygtigheden i landbruget. Nogle mennesker tænker ikke på, hvad der vil ske, hvis vi ikke tager hånd om det og passer ordentligt på det. Men det er vigtigt, at vi tænker over, hvordan vi efterlader vores landbrug til vores næste generation. Vi skal derfor tænke over, hvilke konsekvenser og effekter sprøjtemidler kan have på vores landbrug. Her er materialerne, som du skal bruge. Her sprøjter vi sprøjtemiddel ned i vores bæreglas. Her putter vi sprøjtemiddel ned i vores vand. Vi har puttet en stor mængde i, men det er for at bevise, hvordan det påvirker vandet. Her viser vi, hvordan man filtrerer vandet. Vandet skal filtreres mange gange, før man kan se en forskel. Ja, det kan godt have en negativ effekt på længere sigt. Det der kan ske, det er, hvis vores filtreringsmaskiner stadig beholder en lille bitte smule af de her rester af sprøjtemidler eller nogle andre tilsætningsstoffer, så vil det altså gå hen og påvirke vores drikkevand, som vi viste før. Her ses en plante. På planten kommer der automatisk smådyr.
Her viser vi, hvordan det hele er opdelt under jorden. Først jord, og derefter grundvand. Som konventionel landmand bruger man sprøjtemiddel til at fjerne smådyr og andre bakterier. Sprøjtemidlerne dræber smådyrene. Men det, som tit bliver overset, er, at det siver ned gennem jorden og ned til grundvandet. Når det er sivet ned til grundvandet, bliver det liggende dernede sammen med vandet. Det medfører, at vi skal bruge endnu mere tid og penge på at filtrere det til rent drikkevand. Her viser vi vandet, der bliver filtreret. Der er stadig rester fra sprøjtemiddel i vandet, og derfor skal det filtreres mange gange. Efter flere ganges filtrering er vandet klar til at kunne drikkes. Dette æble er blevet meget blødt, og der kommer mange rynker omkring æblet. Vi skårer det ud, og det er meget blødt og smattet indeni. Indeni er der også brunt nogle steder, og det ser ikke særlig lækkert ud. Dette æble er stadig meget skinnende, og det ser ud til, at man stadig godt kan spise det. Når man skårede det ud, var det meget sprødt, og vi fandt ikke en eneste brun plet. Dette æble er blødt udenpå, og det ser ikke særlig lækkert ud, hvis man gerne vil spise det. Når man fik skåret det ud, var det meget brunt indeni, og det var ikke et æble, man kunne spise. Vi kan konstatere, at det sprøjtede æble holder meget længere end det økologisk. Vi tror faktisk, at det sprøjtede æble godt kunne have stået der i flere uger endnu, uden vi ville kunne se en forskel. Dette beviser, at der er fordel ved at det er sprøjtet, fordi det holder meget længere end et økologisk. Men er det så også godt, at det kan holde sig i så lang tid? Ja, den danske natur har ændret sig meget de seneste 60-70 år, hvor landbrugets udvikling i samme periode har påvirket landets natur betydeligt meget. Landbruget i den periode er gået fra at bestå af bedrifter på 10-15 hektar til at nu være store industrikvarterer, som vi har rundt omkring i Danmark. Vi har set en stor udvikling af produktionen siden 2. verdenskrig. Det har sat sig markante spor i landskabet, naturen og vandmiljøet. Det er en meget individuel sag, om det skal afskaffes eller blive. Der er jo forskellige holdninger. Det kan være, at de synes, det er for dyrt, eller det kan være noget med økonomien, eller sådan noget helt tredje. Men vi synes selv, at det skal afskaffes, da det på længere sigt kan have en stor påvirkning på vores landbrug. Vi har undersøgt, hvordan planter bliver påvirket af sprøjtemiddel. Vi er godt klar over, at det er en meget stor forskel, man kan se, men overdrivelse fremmer forståelse. Det vi vil med det her forsøg, var at vise, hvor slemt det kan blive, hvis vi bruger alt for meget sprøjtemiddel.
Vi har været ude og spørge en masse forskellige mennesker, om de køber konventionelt eller økologisk. Her er svarene. Ud fra vores 2 statistikker kan vi konkludere, at der er forskel fra landsdel til landsdel angående, hvad vi køber. Folk fra Nordsjælland går højst sandsynligt mere op i at købe økologi, end folk fra Udkants Danmark. Det vil være svært at sikre det 100%, men vi som individ kan godt gøre en forskel ved at tænke mere over, hvad det er, vi køber, og så bruge pengene på økologi i stedet for konventionelt. Vi skal selvfølgelig også pointere, der vil selvfølgelig altid være dem, som ikke har mulighed for at købe økologi, og derfor vil vi godt pointere, at det er jo vigtigt, at vi stadig også har noget, som de kan købe, derfor skal ikke alt ikke være økologisk. Vores konklusion omkring konventionelt og økologisk landbrug. Ud fra vores samlede resultater kan vi konkludere, at det på længere sigt vil have en negativ effekt på bæredygtigheden. Ud fra vores forsøg har vi kunnet bevise, at grundvandet på et tidspunkt vil blive påvirket af sprøjtemidlerne og tilsætningsstofferne, som vi bruger. Derfor skal vi tænke mere på grundvandet nu, end vi skal gøre i fremtiden. Vores egne holdninger til det er, hvis vi begynder at tage mere ansvar for, hvad vi tilsætter jorden med og maden. Vi synes, vi skal begynde at tænke mere over at købe økologi i stedet for konventionelt.